Gratis pasning og andre ydelser, som er med til at gøre livet lettere for forældre med handicappede børn, kan være i farezonen, når socialminister Karen Hækkerup lægger op til at trimme velfærdssystemets tilbud til borgerne. Tine Forsmand og Jan Mikkelsen er forældre til 5-årige Emilie, der er multihandicappet. Datteren kan ikke tale, gå eller spise. Så tager jeg den igen. Derfor går hun i en specialbørnehave, en dyr en af slagsen. Og tilskuddet, det vil de nødig undvære. Det er jeg da meget ked af at høre, fordi at vi forældre til handicappede børn har store udgifter i forvejen. Men det kan meget vel blive til virkelighed for familien. Regeringen lægger nu op til, at familier med handicappede børn må undvære tilskuddet, så prisen bliver den samme for pasning af handicappede og ikke handicappede børn. Jeg synes, at nogle af de debatter, der handler om, skal man yde efter evne og nyde efter behov, de debatter vil jeg rigtig gerne have på dagsordenen igen. Regeringen er klar til at spare udgifter ved blandt andet at ændre på børnechecken, så de rigeste må klare sig selv. Desuden skal de rigeste ældre selv betale for pleje og rengøring. I Kolding synes det er svært nok at få hverdagen til at hænge sammen, som det er nu. Alene medicinen løb sidste år op i 19.000 kroner. De 12.000 betalte de selv. Så udsigten til flere udgifter til pasning, den er de ikke glade for. Men vi klarer os, der er børn, der lider ingen nød, men det er hårdt, og man kommer hurtigt ud af kurs.